I dag der er det blevet tid til, at vi skal tage et lille kig på en ny lagerbil, og det er altså en bil, som vi har fået på lager her i vores Herlev-afdeling. Og der er jo det med biler lige i øjeblikket, at der jo simpelthen er generelt mangel på biler. Går du ind til en nybilsforhandler og vil bestille en ny bil, specificere en ny bil, jamen, så kan du være sikker på, at der er absurd lang leveringstid, minimum et halvt år. Og det betyder jo, at folk de så går efter de brugte biler, og det presser brugtbilsmarkedet, så derfor så er der bare generelt mangel på biler, det presser priserne op og så videre. Det gør det jo selv sagt lidt sværere for vores indkøbere at fylde lageret op med attraktive biler. Men apropos attraktive biler, jamen vores nye lagerbil, det er bestemt en attraktiv bil. Det er en bil og en biltype, som tit og ofte går hen og får en masse øgenavne. Nogen kalder det en Hellerup traktor, nogen kalder det en færge eller en båd. Jeg kalder det en stor dejlig familiebil, for det er nemlig, hvad det er. Det drejer sig om, det er nemlig en BMW X7. Men det er selvfølgelig ikke nogen helt almindelig BMW X7. Lad os tage et nærmere kig. Nej, fordi den her BMW X7, det er nemlig en BMW X7, som har været sendt til BMW's individual afdeling. Det vil altså sige, at det er ikke en M-Sport. Tit og ofte, når du køber en BMW, så skal det være en M-Sport, både for syns skyld, men også for gensalgsværdiens skyld. Men det behøver du altså ikke, når det er en BMW X7. Her udenpå, jamen der kommer det tydeligt til syne, når du kigger lidt tættere på forlygterne her, at de har sådan et blåt skær, og det betyder, at det er BMW's laserlys. BMW's laserlys, de lyser, ifølge BMW selv, op til 10 gange kraftigere end normale LED-lygter. Og det vil man jo gerne have, altså meget lys. Farven, jamen det er en Black Sapphire metallak, altså med sådan nogle metal flakes. Det vil du også gerne have i forhold til at holde den her bil pæn og ren, og så har den nogle ret flotte 22 tommer alufælge. Derudover så er der faktisk ikke så meget, der afslører, at bilen her har været sendt en tur til BMW's individual afdeling. Nej, for at se det, så skal vi et tur indenfor. Og det første, du ser på dørtrinet her, jamen det er som en BMW individual. Og den drypper i BMW Individual. Farven her, det er en cognac læderkabine. Her er selvfølgelig både køl og varme i sæderne. Der er et glimrende Bowers & Wilkins anlæg med, jeg kan ikke huske, hvor mange højttalere der er, men det er minimum 20. De sidder over det hele. Og en anden, jeg ved ikke, om det blot er normalt ekstraudstyr eller en individual ting, det er den her krystal gearvælger og krystal startknap og krystal multimedieknap her. Det er, ja, designet i Rusland måske? Designet i Dubai? I don't know. BMW's digitale instrumentering, glimrende instrumentering, der kan konfigureres på mange forskellige måder. Og den store, fine infotainment-skærm her. Og det, der er lige der, det afslører altså sådan en form for laser-infrarødt lys, der holder øje med, hvor du kigger hen. Det vil altså sige, at hvis du kigger væk fra vejen, jamen så advarer BMW'en dig lige her om, at du skal kigge på vejen. Hernede. Der ligger nøglen, og så er der selvfølgelig både køl og varme i kopholderen. Og så er der lige det med den her BMW, det er, at det er jo selv sagt en kæmpestor BMW. Og en kæmpestor bil som den her, jamen den har ofte 7 sæder. Men ikke den her BMW X7, den har kun 6 sæder. Og det er jo sådan faktisk lidt en mærkelig konfiguration. Men lige så snart jeg åbner her, jamen så giver det mening. Fordi at grunden til, at den her BMW har 6 sæder, jamen det er, at bagsæderne, altså dem bag forsæderne, det er individuelle sæder med armlæn, med varme i sæderne og så videre, så du sidder faktisk lige så godt på bagsæderne, som du gør på forsæderne. Og det er, må man sige, ganske ekstraordinært, at du kan sætte dig ind her, og så ellers styre dit eget klimaanlæg, din sædevarme, det er ikke så ekstraordinært, men simpelthen at sidde fuldstændig lige så godt, som du gør heroppe foran. Og så er der jo den tredje sæderække, og det her, det minder sådan lidt mere om et normalt bagsæde. Sæderne, de kører selvfølgelig elektrisk frem. Det her, det minder mest af alt om et normalt bagsæde. Og selv heromme, der har du sædevarme og dit eget klimaanlæg. Bilen her, den er altså en af de få biler, jeg nogensinde har haft med at gøre, der har et 5-zoners klimaanlæg. Og motoren i den her BMW X7, jamen det er den, du gerne vil have. Det er det, som BMW kalder en 30D, altså en 6-cylindret rækkemotor, som kører på diesel, som yder 265 hestekræfter. Og det er lige tilpas til så stor
og fin en bil som den her. Det er ikke nogen racerbil, men det skal det jo heller ikke være. Det skal være komfortabel og blød kørsel, og det får du altså med den her 6-cylindrede rækkemotor. Bilen her, den står på lager hos Nellemann Leasing i Herlev. Den kan besigtiges, den kan prøvekøres, den kan leveres meget, meget, meget hurtigt i disse tider, hvor leveringstid jo er en reel faktor for dit næste bilkøb. Det var alt for nu. Tak fordi at du så med.